Ja, du synes, jeg har god stil. Hun er så skarpe, klovne vis. Alle se nu op til mig. Så skal I se en kattens vej. Torelej er cool, du. Og I skal elske mig nu. Så hop ombord, hver toget, det er kørt igen. Torelej er cool, du. Og I skal elske mig nu. Så hop ombord, for det her bliver vildt, min ven. Undskyld, det her var lidt dumt. Jeg kom vist til at gøre jer ondt. Venskab, det er nøglen her. Så vi skal bare have mere og mere. For sammen er vi cool, du. Det kan vi se nu. Alting det går bedre, når vi løfter i flok. For vi er cool, du. Og det skal vi lære nu. At venner, det gør skolen til noget.